Kære vælgere, tak fordi du vil høre på mig et par minutter. Mit navn er Geert Mortensen. Jeg er nummer 13 på den socialdemokratiske liste. Jeg har et motto, det er, politik er at ville, men realpolitik er at kunne. Og det kan gennemføres med tre punkter. Det er arbejdspladser, arbejdspladser og arbejdspladser. Jeg har i denne periode haft fornøjelsen at være klimaformand i Lolland Kommune. Og der har vi sat fokus på vind, vand, bølgeenergi og sol. Og øh, det vil vi fortsat gøre. Jeg tror, det er der arbejdspladserne ligger i fremtiden. Plus på femund som jeg har en rimelig stor erfaring med at arbejde med gennem mange år som borgmester i Rødby. Jeg er personlig holdspiller, og det har jeg vist som gruppeformand i de otte år, Lolland Kommune har eksisteret. Og det vil jeg også gøre i fremtiden, hvor jeg ud over energi- og klimapolitik vil satse på handicap og ældres forhold. Jeg har selv handicapproblemer tæt inde på livet, og derfor vil jeg fortsat arbejde for bedre forhold for ældre og handicappede. Det kan gøres ved realpolitik, og det kan gøres i et samarbejde. Jeg er konsensusorienteret. Og jeg tror, at vi i fremtiden i Lolland også skal skabe et bredt samarbejde. Det vil jeg være eksponent for. Vi skal også have en aktiv kulturpolitik, når vi har fået arbejdspladserne. Så får vi et rigtig godt øh, Lolland. Jeg vil øh, fremtidig arbejde sammen med øvrige partier for at skabe resultater. Og jeg er tilbage ved, at politik er et ville, men realpolitik er et kunne. Og det håber jeg, vi kan i den kommende periode. Så derfor vil jeg opfordre dig til at stemme på nummer 13 på liste A, fordi vi kan meget være for sig, men vi kan mere, når vi står sammen. Tak, fordi du ville høre på mig.